Du kan få forskellige former for erstatning og godtgørelse efter et piskesmæld, hvor der er en ansvarlig skadevolder. Du kan blandt andet få godtgørelse for svie og smerte. Det kan du få, så længe du er sygemeldt, er under lægelig behandling og ikke har genoptaget arbejdet. Godtgørelsen for svie og smerte reguleres hvert år. I 2014 får du 185 kroner per sygedag. Dog kan du maksimalt få 71.500 kroner. Har du i en periode efter ulykken været helt eller delvist uarbejdsdygtig og mistet indkomst, kan du få tabt arbejdsfortjeneste. Hvor meget du kan få, afhænger af din indtægt før ulykken. Som udgangspunkt får du et beløb, så du opretholder samme indtægt som før ulykken. Her tæller også diverse tillæg, arbejdsgiverbetalt pension og personalegoder. Du skal betale skat af tabt arbejdsfortjeneste på samme måde som af din ordinære lønindkomst. Har du fået en varig skade, kan du også få godtgørelse. Hvor meget du kan få, afhænger af mengraden. En mengrad udløser 8.175 kroner i godtgørelse. Har du fået mengrad på 10%, får du altså 81.750 kroner. Du skal som minimum have en mengrad på 5% for at få godtgørelse. Hvis du har en ulykkesforsikring, afhænger din godtgørelse af forsikringssummen. Har du en ulykkesforsikring på 1 million, vil en mengrad på 10% udløse 100.000 kroner. Godtgørelse for varigt men er skattefri. Betyder dine varige men, at du aldrig kan arbejde i samme omfang som før ulykken, kan du få erstatning for tab af erhvervsevne. Beløbet beregnes som udgangspunkt på baggrund af din indkomst, før du fik piskesmæld. Ligesom ved tabt arbejdsfortjeneste, tæller også diverse tillæg, arbejdsgiverbetalt pension og personalegoder. Har du inden ulykken været uden for arbejdsmarkedet i en længere periode, kan du miste retten til erstatning for tab af erhvervsevne. Er du selvstændig erhvervsdrivende, afhænger erstatningen af de seneste års resultater. Du kan få dækket nogle eller alle dine udgifter til behandling hos f.eks. fysioterapeut og kiropraktor. Det kræver blandt andet, at behandleren er omfattet af den offentlige sygesikring, og at behandlingerne har helbredende, ikke blot lindrende karakter. Som regel dækker forsikringsselskaberne dine behandlingsudgifter i 3 til 6 måneder efter ulykken. Efter mengraden er fastsat, dækker forsikringsselskaberne ikke længere dine udgifter.